Jeg skal udforske Euler-linjen ved hjælp af denne dynamisk konstruerede trekant, som er blevet lavet i programmet GeoGebra. Og den er dynamisk på grund af, at jeg kan bevæge den frit rundt, og Euler-linjen følger med. Den er samtidig stabil nu for manipulation, fordi jeg kan jo rykke den rundt her. Euler-linjen, det er den sorte linje, som vi ser her. Og den er konstrueret med Euler-linjen er konstrueret med skæringspunkterne for midtnormalerne, medianpunkterne og højderne. Euler-linjen kan den kun tegnes i en spidsvinklet trekant, og den kan jo se her, ryger den over i en stumvinkel, så ryger den udenfor, og derved kan den ikke være der. Ryger den i en retvinkel, så er den der også, så den kan i retvinkel og spidsvinklet trekanter. Er der særlige tilfælde, hvor det er, at den kun er en prik? Og ja, det er der. Og det er, hvis den er ligesidet. Vinkelhalveringslinjerne ligger på Euler-linjen. Og den har jeg lavet herover, hvor det er, jeg lige trykker på J, og så ser du J der. Og der kan du allerede se, at den ligger faktisk kun lige ude, ligger lidt ude, den er rigtig tydelig her. Men den kan, hvis man laver den lige ben, så kan du se, at den ligger lige på. Og laver man den lige side, der, så ligger den der også, fordi det er jo bare et punkt, så alle punkter ligger over. Så vinkelhalveringens skæringspunkter ligger en gang imellem på Euler-linjen. Så kører den lige ud her igen, og fjerner J, for den skal vi ikke bruge lige nu. Så skal vi, om der er fast forhold på linjestykkerne, altså linjestykke B1 her og A1 her. Og ved at gå herover i tallene, der kan vi se, at A1 er 1491 og B1 er 2981. Og vi kan gå herhen og trykke der, og der kan du se, at det er 16,4 og 32,8. Og 16,4 er jo halvdelen af 32,8, så derved er B1 dobbelt så stor som A1. Og hvis vi kører den herind, så kan du se, at den er 13,36 og 26,72. Spejlvender vi den og kører den herover, så er den sjov nok det samme. Det var det, jeg havde valgt at vise. Ha' det godt.